Naturvidenskab, det er noget, jeg har synes var fedt siden folkeskolen. Det er fedt, det der med at forstå, hvorfor tingene fungerer, som de gør. På et biologisk, eller matematisk, eller fysisk, eller kemisk plan. På studiet kan man godt mærke, at folk bliver bundet sammen af, at man har en interesse, som er ret niche, fagligt set. Det er jo nogle mennesker, der har nøjagtigt den samme interesse. Man føler nemt, at man kan tale med alle andre rent fagligt, fordi man er lidt det samme sted. Det er virkelig fedt. Læse, forelæsninger, laboratorier. Altså teoretisk øvelse eller holdundervisning. Det er mere end et fuldtidsjob. Jeg tror, før man bliver bange for arbejdsmængden, så skal man også huske på, at det er jo ikke en dårlig ting, at man skal bruge mange timer på det på ugebasis. Man er jo på et studie, man selv har valgt for at fordybe sig i nogle emner, som man synes er spændende. Det er meget kliché at sige et andet hjem, men det er jo et sted, man bruger mange timer i løbet af en uge. Nej, det gjorde vi faktisk ikke. Og så tror jeg ikke, man skal være bange for, at man står med det hele selv. Fordi man er en del af et hold, som man har al sin undervisning sammen med. Hold jer til det normalt. Det er meget betryggende. Ja, det er det. Tøle står så for teoretisk øvelse. Så kan man komme op til tavlen og ligesom gennemgå øvelsen, så hjælper instruktøren sådan, hvis man gør noget forkert, eller at man kunne gøre bedre, eller sådan noget. Hvis man ser på forelæsningerne på universitetet, så er det meget et samspil mellem studerende og forelæser. Så det vil sige, hvis der er noget, man er i tvivl om, så kan man på et hvert tidspunkt have hånden op og spørge, kan du lukkes til at uddybe det her, eller gentage. Det er meget sådan dynamisk, synes jeg. Det er ret spændende at få undervisning af en forsker, synes jeg. Jeg bliver helt opslugt, når vedkommende er så begejstret selv. Vi har flere gange til forelæsningerne oplevet, at forelæsere har smidt et par ekstra bonus slides ind i starten af forelæsningen, for lige at sige, at der er faktisk sket noget ret vildt på den her front siden sidst. Sådan så man også får en eller anden fornemmelse af, at det her fagmateriale, man læser, rent faktisk er noget, der bliver brugt ud i virkeligheden, og som ikke bare er fra den her bog. På nogle af semestrene, der har jeg været mere sammen med min studiegruppe, end jeg har været sammen med min roomie, for eksempel. Altså studiegruppen betyder helt sikkert for mig, at jeg kommer meget bedre igennem en uddannelse. Man kan gå til dem, når man ligesom har brug for et kram, fordi at det er lidt hårdt. Eller fordi man faktisk er et spørgsmål, man virkelig ikke forstår. Jeg har prøvet dumt med eksamen. Jeg har også prøvet dumt den to gange. Og det var alligevel ret hårdt. Så må man ligesom hive sig selv igennem det og komme om på den anden side. Man plejer altid at finde ud af det. Og hvis ikke man gør, så skal det også nok gå alligevel. Så er det sikkert ikke et spørgsmål, der bliver stillet til eksamen. Forhåbentlig. Nej. Det krydser man fingre for. Altså den fedeste følelse, det er, når du har lavet et produkt, der virker. Når man lige forstår en opgave, eller lige forstår et eller andet. Når man begynder at kunne se, at det her det kan faktisk bruge til at løse et reelt problem. Det er jo også fedt, at man kan komme i laboratoriet og stå i en kittel og se lidt professionel ud. Det er altså ikke mange steder, man lige gør det. Det er jo lidt faglig leg i virkeligheden at være i laboratoriet. Der er det nogle meget håndgribelige resultater, man får. Man ved, at når man gør X, så sker der Y. Og hvis ikke der gør, så kan man sidde og tænke over, hvorfor det så ikke skete. Så kan man prøve at finde en løsning på det. Det kan være, at jeg kan være med til at udvikle det næste inden for carbon capture eller batteriteknologi, eller noget, som rent faktisk kan være med til at gøre en forskel og ændre nogle ting